Jeg har nu fået konstateret, at langt de fleste B2B-indkøb er startet i det digitale callcenter, når de blev stimuleret til at foretage et køb. Vi har talt om Google, og vi har talt om YouTube, men der hvor rigtig mange starter, det er på LinkedIn, hvor man går ind og spørger sit netværk, er der nogen, som der kender nogen, der ved, om det er bedst at lease eller købe en bil, eller hvilken kaffeautomat jeg skal vælge, eller nogen, der kan lave et website eller holde et foredrag. Så rigtig mange starter her, fordi at det jo altid er godt at få bekræftet via netværk eller få nogle anbefalinger fra sit netværk, fordi at det, så ved man jo ligesom, at det har en lidt bedre kvalitet. Så for mange virksomheder handler det selvfølgelig om at dukke op herover, men det handler også om at dukke op i den kommentartråd, som der kommer på det her opslag, så man sørger for, eller så man på den måde kan sikre, at man kommer i spil til at få den her ordre. Og det er selvfølgelig ikke noget, der det kommer ikke bare af sig selv. Det kræver selvfølgelig, at man har en fokuseret indsats og en strategi i virksomheden for at sige, jamen, hvordan dukker vi op her, enten som virksomhed eller de enkelte sælgere, som der er i virksomheden. Og det gjorde også, at jeg for nogle år siden valgte at sige, jamen, jeg kunne godt se, altså når jeg kom ud og holdt kundemøde og holdt foredrag, jamen, så synes jeg selv, at jeg havde ret godt styr på det og kvæg min person og det, jeg kunne, jamen så kunne jeg sgu godt performe på de her møder. Men udfordringen var også bare, at jeg kunne se, at det blev sværere at få møder, og mange af de møder, man fik, var jo ikke så kvalificerede. Så jeg valgte til at sige, okay, men jeg er nødt til at prøve at digitalisere mig selv, fordi jeg ved, at kunderne gider ikke holde lige så mange møder. De starter på digitale medier, så jeg skal jo prøve at sige, at det, jeg har været god til, når jeg holder foredrag og når jeg holder kundemøder, jamen det er jeg nødt til at prøve at digitalisere i en eller anden form. Og det er selvfølgelig noget, som der har taget tid, men det har også været noget, som der virkelig har båret frugt. Og noget af det, som jeg gør i dag og har gjort i en del år, det er selvfølgelig, at jeg skriver rigtig mange blogindlæg eller rigtig mange artikler, som det, du lige sidder og læser her. Og det ligger selvfølgelig inde på mit website, fordi at det skal jo også vise lidt omkring min faglighed. Og jeg kan også se herinde, at dem, som der kommer ind på mit website, via et blogindlæg, jamen de er også langt længere tid på mit site, og det er jo, kan man sige, lidt af tanken bag det, men det er selvfølgelig at gå ind her og kan man sige, vise mine holdninger og de kompetencer, jeg har, og mit syn på det at arbejde med digitale medier. Og jeg bruger også rigtig meget video, fordi det er jo den bedste måde ligesom at vise, hvem jeg er og hvad det er, jeg kan, så det er sådan en, det er jo et rigtig godt visuelt medie til ligesom at vise de ting. Og man kan sige det samme på LinkedIn. Alle mine blogindlæg, dem laver jeg også som blogs over på LinkedIn. Og så, hvad hedder det, bruger jeg rigtig meget tid på at lave mange opslag på LinkedIn og prøve at gøre det så relevant som overhovedet muligt for dem, som der følger mig, og komme med noget af den viden og mit syn på, hvordan jeg synes, man skal arbejde med digitale medier. Jeg går ind og involverer mig i forskellige debatter, og jeg hjælper, hvis der er nogen, der har brug for det. Og man kan sige, alle de her ting gør jeg selvfølgelig for, at dem, som der følger mig, de skal jo være klar over, hvad det er, jeg står for. Så hvis der er nogen i deres netværk, som der laver et opslag, hvor de spørger ind til nogle af de kompetencer, jeg har, jamen, så skulle de jo gerne sidde og tænke, jamen, det er jo det, Peter han laver, og så anbefaler de mig. Og jeg oplever faktisk, at jeg bliver anbefalet rigtig meget af nogen, som jeg faktisk aldrig har mødt, men som kun har fulgt mig på LinkedIn eller via mine blogs. Og det er selvfølgelig det, som der er hele målet ved, at jeg er inde på LinkedIn. Og ligesom at få digitaliseret mig selv. Og det har helt klart givet en effekt. Lige her før sommerferien, der fik jeg den her mail, hvor der egentlig skriver, hej Peter, jeg har læst og set din film på LinkedIn, og derefter på din hjemmeside. Jeg kan godt lide din måde at arbejde på. Det lader til, at du siger tingene lige ud. Vi har sagt på godt dansk, brug for et spark i røven, hvad angår digitalisering. Kan du hjælpe os? Og 14 dage efter, så var jeg over at holde en workshop med dem. Jeg har ikke snakket i telefon med dem, jeg har aldrig mødt dem. Så det er udelukkende været fordi, at de har fulgt mig på LinkedIn. Så på den måde har det selvfølgelig givet resultater. Og det samme også her med Andreas, som der er direktør i Team Fog i Næstved, som skriver, at han søger en foredragsholder, og der er nogen, der kender nogen. Og her der bliver jeg faktisk nævnt et par gange. Og i stedet for bare, at jeg skrev i opslaget, jamen det er noget, jeg godt kan, og du er velkommen til at tage fat i mig, så skrev jeg direkte til Andreas og sagde, jamen prøv lige kort omkring mig, hvem er det, jeg er, og hvis du vil læse mere omkring de foredrag, jeg holder, så kan du klikke herover. Og så over på mit website, hvor jeg har lavet en film for nogle forskellige foredrag, jeg har holdt. Så man på den måde, når man dukker op, ikke bare skriver, jamen det kan jeg hjælpe med, men man er mere proaktiv.
Og det endte jo også ud med, at jeg fik en mail tilbage fra Andreas, og siger, at det synes han var interessant, og nu har vi booket et foredrag. Så på den måde arbejder jeg rigtig meget som den her digitale sælger, hvilket gør, at jeg holder langt færre møder i dag, men de møder, jeg holder, de er langt mere kvalificerede. Og for mig, hvis jeg ikke dukker op på LinkedIn, altså i det digitale callcenter, jamen så bliver der bare lang vej til at lukke en ordre. Og så noget af det, som der er vigtigt for virksomheden, det er at sætte sig ned og få en strategi for det her, fordi det er noget, som der kræver det rette fundament, og det kræver, at man har et rigtig godt samspil mellem salg og marketing, og marketing er med til meget at føde nogle af de her ting ind til salg, og så man kan tage nogle af sine sælgere og sige, jamen prøv at, det er jer, vi skal ud og profilere på LinkedIn, det er jeres viden, der skal udstilles her, vi skal ind og tage den her thought leadership tankegang. Og det kræver selvfølgelig en strategi og noget fastholdelse, men der er ingen tvivl om, at hvis man sidder og godt vil have fat i B2B-indkøberne i dag, jamen så skal man dukke op alle steder i det her digitale callcenter, både i Google og i YouTube, men især også i LinkedIn, eller på LinkedIn. Så ja, det var lidt omkring, hvordan jeg egentlig arbejder med det her, både mig selv, men også når jeg tager ud og hjælper virksomheden med at få styr på det her med at få digitaliseret deres salg.